Det her er den første sammenligningsvideo af Model 3 og Model Y. Og vi tænkte, at vi ville prøve at kigge på bagagerummet. Og det er selvfølgelig ret vigtigt for familier og sådan noget, at de kan have plads til barnevognen. Så derfor så har vi taget lidt forskellige af dem for at teste, hvordan det passer. Og til sidst så vil vi lige prøve at sætte nogle af de her kufferter ind også. Men hvis vi lige starter med at vise, hvad det er for nogle barnevogne, vi har her, så har vi den meget klassiske Baby Jogger City Elite, som jo ikke fylder så meget. Så har vi sådan en mellemstørrelse klapvogn fra Bazon, som vist hedder Milan Sport. Og så har vi en stor barnevogn her, hvor man selvfølgelig også kan tage stellet af, og hjulene og så videre. Men det er de tre, vi prøver at kigge på. Jeg tænker, vi starter med Model 3'en og med den lille, og så ser vi lige, hvor meget den fylder. Inden vi lige smækker det helt ind, så kan I lige se her, hvor meget de fylder, når de er klappet sammen, og hjulene er taget af. Men nu starter vi lige med Model 3'en. Så har vi den i her. Jeg ved ikke, om man lige kan se det her. Den kan også lægges på den anden led, men fylder som sagt ikke så meget. Og vi har også det her hul nedenunder bagagerummet, som man selvfølgelig kan bytte noget i, men det fylder virkelig ud den her gang. Men altså, enten sådan her, eller hvis man lige drejer den, så fylder den sådan her. Så der er egentlig meget plads endnu. Model 3'en er jo egentlig ret dyb, så det tror man ikke lige, men der er faktisk ret meget plads. Vi har lavet en video om bagagerummet i Model 3 allerede, og den kunne I også se, hvis I er interesseret i det. Men jeg prøver lige at putte nogle kufferter i nu. Hvis vi lige starter med den store, så kan I allerede se, at den passer faktisk lige. Så det er jo ret godt, at der kan være sådan en stor kuffert ved siden af. Det kan selvfølgelig godt være, at der er forskel på kufferterne, men det her virker som sådan en rimelig standard kuffert i en stor størrelse. Så har vi sådan en, der er lidt højere end en almindelig trolley. Det kunne vi prøve at putte ind her. Se, den passer faktisk også. Så de to vil man godt kunne få ind. Jeg prøver lige at pakke lidt mere. Sådan. Vi fik pakket en almindelig trolley her ovenover. Og det her det er også en almindelig trolley oven på den store kuffert, der så er trykket lidt ned. Og problemet i Model 3 det er, at der er den der bjælke, som er lidt irriterende. Men den gør, at man ikke rigtig kan fylde det ud deroppe. Men der er lidt plads heroppe endnu. Det er ikke lige fyldt ud. Og så den store, eller lidt større trolley her. Jeg tvivler lidt på, at den kan lukke helt. Og så har vi et lille hul her til en sidste taske, for eksempel her. Sådan der. Og så er der lige hullet heromme, hvor der er lidt plads. Og så selvfølgelig nedenunder, det har vi ikke fyldt ud. Og i fronten, helt foran, der har vi heller ikke. Men altså, rimelig meget plads. Og vi kan lige prøve at se, hvad der sker. Den kan nok ikke. Det er med et lille tryk, så kunne den faktisk godt. Så det kunne godt være der. Og det er nemlig det. Der er faktisk ret meget plads i sådan en Model 3 her. Så det vil sige, sådan en større trolley, stor kuffert, 2 almindelige trolleys, børnekuffert og så en ekstra taske her. Og så hvad der kan være nede i hullet og i fronten. Det er det, I kan få ind med en Baby Jogger City Elite. Nu prøver jeg at pakke det hele over i Model Y'en i stedet for.
og så ser vi, hvor meget det fylder. Sådan. Vi starter selvfølgelig kun med den lille klapvogn. Og som I kan se, så er der masser af plads. Så jeg prøver at putte kufferten i, og så ser vi, hvor meget det fylder. Så er det på plads. Og jeg har prøvet at pakke det nogenlunde på samme måde som over i Model 3'en. Så som I kan se her, så har vi de 2 trolleys her oven på den store kuffert og på klapvognen, og en lille børnekuffert og den store trolley og tasken her foran. Og så har vi altså stadigvæk plads her i midten. Vi har også plads over i de 2 hjørner her, der er faktisk ret meget plads også. Og så selvfølgelig ovenpå den gule her især. Så jeg prøver lige at smække den sidste kuffert i også. Det er den her. Så har vi heller ikke flere. Den kan jo nemt være lige der. Så en del nemmere at pakke. Og der er stadig en hel del mere plads der i midten. Og ja. Men igen, faktisk overraskende, hvor meget der kan være i Model 3'en. Vi prøver lige at lukke. Den kunne heller ikke. Lige et lille tryk, så kunne den godt. Så i hvert fald en enkelt kuffert mere. Og man kunne nok også godt have en mere her i midten. Og så er der er altså også lidt mere rum imellem her og her, hvor man lige kan lægge lidt. Og så i øvrigt så er hullet nedenunder det lidt større. Og fronten er også lidt større. Så der er mere plads i yren. Og det store problem i Model 3 er også, at den ikke åbner hele bagklappen op her. Så når man skal have noget i, der er bredere end det her stykke her, så giver det problemer. Og det har man så ikke i Model Y'en. Men ja, der er lige en enkelt ting, jeg lige vil prøve endnu. Sådan der. Det var lige et forsøg på at putte den her klapvogn ned i hullet, men det kan ikke lade sig gøre. Jeg synes ellers, jeg havde set nogen, der gør det, men det er måske en anden model. Der er lige de her kanter her, der gør, at den ikke rigtig kan komme ned i. Det ville ellers være smart. Men jeg prøver med den næste nu, som er den her bason. Så fik vi puttet den i Model 3'en. Og I kan se her, at når vi lægger kalechen ovenpå, så har vi lige en lille smule plads herover. Måske også lidt plads ovenpå. Generelt, så i hvert fald i Model 3'en, der er det meget godt også at pakke i plastikposer og sådan noget, der kan presses sammen, fordi det kan man presse ind i de der huller, der er. Så kan man enten stille den på den her led, hvor man har hele forenden af bagagerummet til, så man kan komme til. Og det skal jeg lige vise jer, hvad det har af fordel i forhold til den store kuffert her. Fordi den kan vi nemlig, hvis vi putter den i her. Kan I se, der er lige plads til den faktisk. Så skal den selvfølgelig lige skubbes ind til siden. Og så må vi lige se, hvor meget mere vi kan få i. Og hvis man vender klapvognen på den anden led, så vil der ikke være plads til at have kufferten ind den der vej. Og nu skal jeg lige vise jer og demonstrere problemet med, at den her ikke klapper helt op. Det er for eksempel det her. Og den går faktisk lige. Men hvis man har tænkt, at lige er lidt bredere end det her, så sidder den fast sådan her, så kan man ikke få dem ind. Og
det går faktisk lige med den kuffert der. Så det kunne man også godt prøve. Nu prøver jeg lige den her led først. Sådan der. En enkelt trolley ovenpå, og en børnekuffert holder plads til her. Og så den her bæretaske. Og så skal I selvfølgelig huske, at der også er plads til cirka en trolley nede i hullet hernede. Og en trolley næsten foran os. Så det vil sige, at der er plads til den klapvogn, der er. En stor kuffert. Og næsten 3 trolleys og en børnekuffert og en taske. Og så er der stadig lidt plads herovre i hullet i venstre side. Det er jo det her, vi har gjort, når vi har været ude at rejse. Der har vi primært haft den her klapvogn med. Og så pakket efter den. Men jeg tror ikke, vi får så meget ud af at sætte den på den anden led. Jeg kan måske lige prøve. Sådan der. Det gav cirka det samme. Så I kan se, klapvognen står på den anden led nu. Vi fik den røde kuffert ind. Lige. Så er der plads til den lille deroppe oven på klapvognen. Og så en trolley og bæretasken. Så det er cirka det samme selvfølgelig, men det er også muligt. Og nu prøver vi at føre det over i Model Y'en. Sådan der. Jeg prøvede at starte på samme led, som vi startede i Model 3. Så klapvognen er hernede. Vi gav 2 trolleyer oven på hinanden der. Bæretasken og en trolley mere. Den store taske her og børnetasken her. Og så har vi den lidt større trolley her, som faktisk godt også lige kan være der. Så alle vores kufferter er i nu. Og der er faktisk lidt mere plads her, og hvis man... Her kan man faktisk lige se igennem til bakspejlet. Jeg ved ikke, om man også lige ville kunne vende den her, så ville man måske kunne se lidt bedre igennem. Men der er lige plads til lidt mere, hvis det er. Også herovre. Og selvfølgelig ude i siderne, som jeg ikke lige har fyldt ud. Så selv med den mellemste klapvogn kan vi få alle sammen i. Jeg prøver selvfølgelig lige at lukke. Den ville ikke lukke. Den kan jeg ikke lige presse ned. Det er måske den her, der gør det. Men, det er i hvert fald tæt på. Det var i hvert fald lidt tættere på. Nej, den vil heller ikke. Det må næsten være den her, der måske er... Nej, jeg prøver lige at pakke om. Sådan der. Det var den røde kuffert, der lige skulle skubbes lidt længere til venstre. Hvis man kigger her, så er der en lille kurve her. Så jo længere man kommer ind mod midten, jo mere plads er der faktisk. Og så har jeg lige vendt den der rundt også. Og så kunne den faktisk godt lukke med et lille tryk. Skal vi lige se. Sådan der. Så der var plads til dem alle sammen. Så nu skal vi til sidste. Den store. Hvor vi har taget hjulene af stillet også. Så vi starter med Model 3 igen. Sådan der. Nu kan I lige se her. Stillet kunne lige være der på den her led. Og jeg er ret sikker på, at det ikke kan være der på den anden led. Jo, stillet kan måske godt, men det kan kassen ikke. Og når vi så putter kassen i, og jeg har faktisk lige prøvet det, og min kone blev lidt overrasket over, at det faktisk kunne lade sig gøre. Og sådan der. Den kan lige være der på den led. Så man kan skubbe den lidt op. Og så prøver vi at lukke.
tror lige det sidste tryk. Den kunne være der. Men altså, det vil så også sige, at skal man have sådan en med, så har man kun hullet nedenunder bagagerummet og fronten. Og så hvad man ellers skal have inde i kabinen, der kan faktisk også være en del. Hvis I ser nogle af vores roadtrip-videoer, både med den ene og den anden, så kan I se, hvor meget vi egentlig putter i, også altså bag ved sæderne og også i midter, altså ved midtersædet. Der er faktisk også plads. Men ja, her lidt ude i siden endnu. Jeg ved ikke, man kunne måske godt lige have lidt ovenpå der. Jeg tror ikke en trolley kunne være der. Jeg prøver lige at putte en trolley ind og måske en lille kuffert, en barnekuffert. Hvis vi lige prøver med den gule her først. Nej, den kan ikke være der. Der er de der stikker op, og så igen den her kant her, der gør, man ville nok godt kunne putte nogle poser og måske den der bæretaske ind. Prøver lige med den lille barnekuffert. Nej, den kan heller ikke være der. Den er simpelthen for stor. Ja, men som sagt har vi klaret os med den der basson mellemste. Men det er jo hvad man er til. Altså, vi prøver at kigge på Model Y'en nu. Sådan der. Jeg har prøvet at sætte den på den her led først. Den kunne godt lige være der. Der er lige lidt plads hernede endnu. Men faktisk kan kassen her kan ikke være der, som I kan se. Den går ud over med den her. Så den kan faktisk ikke ligge ovenpå. Og hvis I kigger på formen her, så bøjer den her jo lidt ud af her, så det vil sige, at der er lidt mere plads, jo længere man kommer herud af. Og derfor så kan man faktisk have den her ned, tror jeg. I hvert fald på den måde. Så man igen gør lidt af det samme som i Model 3'en med at have den der. Der kan den godt være. Og så er der plads til kufferter ovenpå her. Det prøver jeg lige. Sådan der. Som I kan se, så har vi fået den røde kuffert i. Og trolleyen. Og en trolley mere. Den røde kuffert er så godt nok trykket lidt sammen der, ikke? Men hvis man kun fylder den nederste, så kan trolleyen faktisk være ovenpå og lige presses ned under. Og så har vi en børnekuffert her. Og så har vi faktisk et plads her endnu. Ja, og jeg ved ikke om der kan ligge lidt her og her. Men prøver vi lige at lukke. Jeg tror at den lige skal have et lille tryk, så kunne den faktisk godt lukke. Så det er jo her, hvor Model Y'en den brillerer. Så selvom det er den store barnevogn, så er der altså plads til en stor kuffert, 2 trolleys, en børnekuffert. Nå ja, og jeg glemte faktisk at sige, at jeg hernede, der har jeg også den her endnu, bæretasken. Så den var der også lige plads til. Så 2 stor kuffert, 2 trolleys, børnekuffert og en bæretaske, og så den store klapvogn. Og igen, så er der stadig plads nedenunder bagagerummet og foran i fronten. Så der er masser af plads i den her bil, og det er også en af grundene til, at vi skifter til den. Men den er jo lidt dyrere, så kører også lidt anderledes end Model 3, fordi den er højere. Og vi har egentlig klaret os med 2 børn i den her. Men da vi så fik nummer 3, så valgte vi at opgradere. Men det er faktisk ikke kun på grund af bagagerumspladsen, det er også på grund af bagsædepladsen.
Men det kommer jeg ikke lige ind på i den her video. Måske i en anden video. Det sidste jeg lige vil prøve, det er lige at se, hvordan det går med den store og måske den mellemste, når jeg ikke tager hjulen af. Fordi at det gør man jo ikke altid, når det lige skal gå hurtigt. Så det prøver jeg lige. Så fik vi puttet den i med hjul på i Model 3'en. Og der er selvfølgelig ikke plads til at lægge kassen ovenpå, så den bliver nødt til at ligge sådan her. Men som I kan se, så kan den her faktisk godt være i med hjulene igen den her vej. Og så er der stadig plads her, og der er også plads til at lægge noget ovenpå, hvis man har behov for det. Og igen er der plads nede i hul og frunk. Og det er jo det her, som sagt, vi har gjort meget. Så den her klapvogn har fungeret rigtig godt til os. Og generelt så vil jeg også sige, at lad være med at købe bilen efter klapvognen. Hellere ændre klapvognen, sælg klapvognen og købe en ny, der så passer til bilen, hvis det er. Men det her er i hvert fald ikke noget problem. Jeg tænker ikke, at jeg behøver at gøre det over i Model Y. Der kan den i hvert fald også være, og så er der endnu mere plads. Men jeg prøver lige med den store her, fordi det tror jeg giver problemer. Så fik vi den store i Model 3'en, og den kan ikke være der. Den støder på heroppe. Under den her dut herovre. Jeg tror ellers, den ville kunne gå under, men den kan altså ikke være der, uden at tage hjulen af. Så er man, ja, kan man godt lide at bruge de store barnevogne, og skal dem have med tit, og gider ikke at tage hjulen af, så er Model 3'en i hvert fald ikke egnet til det. Jeg prøver lige at putte den over i Model Y'en nu. Så fik jeg pakket den i med hjul på det hele. Og igen kan den her stå foran, ligesom før. Og der er plads her og nede i kurven. Og herover er der faktisk også lidt plads endnu. Og ellers så kan man selvfølgelig også putte noget ind i kassen her. Så skal jeg bare lige se, om man kan lukke sig, men det tror jeg ikke er noget problem. Det gjorde den faktisk selv. Så det er ikke noget problem i nyere. Og så er der faktisk lidt plads endnu, hvis man har behov for det. Men ja, det var sådan set det med de to biler. Masser af plads i dem begge to, men Y'eren har selvfølgelig lige det ekstra, fordi den er lidt større i alle dimensioner, og så er den også lidt mere praktisk i forhold til at skulle have nogle af de her større ting ind, som ikke kan passe ind i den her Model 3 åbning. Så jeg håber, det her kunne hjælpe jer lidt. Hvis I skal købe en Tesla, så husk at bruge et henvisningslink. Hvis I mangler et, så kan I finde et nedenunder videoen her. Og ellers så siger jeg farvel.